Clausen. Der var fire på en cykel på Jyllingevej. Der Viggo, Mohammed, Jørgen og Karl. Det var nat, og klokken stod 12. Da de blev standset af en bondeknold. Det var den flinke politibetjent, som sagde, det kan I ikke være bekendt. Og lygter på, det må man ikke, kan I nok forstå. Og skrev med lov, men slang med arm. Uden lys og ude på larm. 4 år er hver i form. Det giver til sammen cirka 16 år. Nu sidder de på vand og brød og keder sig i Horsens lille rød. Med Viggo, Mohammed, med Jørgen og Karl. De sidder der og tænker på, hvordan det med deres cykel skal gå. For dem på sko og så politibetjent, som kører rundt på Jyllingevej. I tror vi lyver, men gugger vi ej. Man har lys og lygte på, hvis I ser ham, så passeller op på. Og der var fire på en cykel på Jyllingevej. Med Viggo, Mohammed, med Jørgen og Kai. Det var nat, og klokken stod 12. Velkommen her til Rådhuspladsen i København, hvor en hel masse københavnere, trods kulden, er mødt frem for traditionen tro at fejre nytårsaften netop her. Og det er lidt koldt, selvom søjlen på Rigshuset bag mig kun viser sådan omkring minus 3 graders frost, så blæser det en del, så vi føler, det er koldt. Men en hel masse københavnere er også kommet for at høre Kim Larsen spille nytåret ind med sit band Kjukken, spille nytåret ind og spille for at festligholde, at København efter midnat får status som europæisk kulturby. Og når klokken bliver 12, så vil rådhusklokkerne markere årsskiftet, og derefter vil der være kæmpe festfyrværkeri, både her fra rådhuset og over fra Tivoli. Men fra nu af, og sådan godt 20 minutter frem, så er det Kim Larsen og Kjukken. Rigtig god fornøjelse. Duftende hæng.
damer og herrer, vi vil gerne indlede kulturåret med noget, som jeg ved, at kulturministeren vil synes er noget yderst kulturelt noget, nemlig et spil, som hedder golf. Hvordan kan jeg ud og tage rundt og spille hele tiden? Og gå ud og drikke bajer bagefter, år ud og år ind. Og grunden, mine damer og herrer, er, at vi har hvileløse hjerte.
som skulle halshugges. Men lige før øksen faldt, så kiggede han på de omkringstående, og så sagde han til dem, kender I det, når man har en melodi i hovedet, som man ikke kan få ud af hovedet? Den kommer her. Der kommer og går.
slottet, så er jeg også med. Men jeg stikker aldrig snotten i noget, der ikke kommer mig med. Om jeg er en fritidspædagog fra forrige århundrede. Men det er jeg sgu ligeglad med. Hvor ville det dog være dejligt, det år, der kommer nu, hvis folk de glemte lidt at være provokerende og frembusende og lidt mere milde i sindet. Det handler den her sang om. Om at måtte blive
disse dage. Damer og herrer, der er et minut til klokkerne. Og det minut, det synes jeg, at I skal have lov til at have med jeres knald. Ha' det godt så længe.
Fik de knaldet, mine damer og herrer? For en livet er over.
kan se, at vi er for mange. Der synges fra tiden mange barnesange.
Men her der kommer en sang for voksne mennesker. Jeg tror, det betyder at hilse på to subjekter, kendt fra bodegaen og socialkontoret, mig og Molle.